det her, det er starten på vores sommerdokumentar, og I skal bare med hele den her sidste del af efterskole og sommerferie. Det kan være svært. Nu skal vi ud og cykle en aften. At forstå de tanker, jeg havde lige før, som ikke er der mere. Og jeg kan blive kluntet. Mit hoved det vandrer. Når man kommer for tæt på. Det skal være i mit tempo. For det går lidt for hurtigt. Kan du vente lidt? Jeg ventede jo på dig. Men det er ikke længere vinter, og vennerne de skinner. Ved ikke om jeg har tid til dig. Agnes er meget koncentreret. Double D, big full breast on my baby. Triple A, couldn't wait the love I got for the girl. And I just wanna know why you ain't going to work. Dem der mod os, og vi vinder stadig. Well, say working you like this. We can't take care of you like this. Now you're lost, lost in the thrill of it all. Miami, Amsterdam, Tokyo, Spain, Los Angeles, India, lost on the train, love. Ja, det er godt. Got on my buttercream. Ned til eksamenerne. And it's Versace. Der er blevet lavet en artikel, hvor der står Fuse. Hand me my triple A. I could wait to work on your girl. Are you still awake? Waking up for me to see you, see you. Please just listen. Yes, I know Den er ikke engang 10, Angus. Jo, den er 10, så det er ikke engang 11. Hvad foregår der? I know it's 5 in the morning, not sure who I'm calling. You haven't heard from me in some time. Girl, I hope you want me. When you hear me talking, you know I've been out. Is it okay I stop by? When I'm drunk in the morning, I'm calling you. You might be lonely. Hey guys, nu skal vi lave Det var for overhovedet give dem en chance. Vi er mange ting, men ikke faktisk hun siger så nem at snakke. For hende handler det mere om fangsten end selve jagten. For spørg hvem der har lagt den. Hun vil have romance, men det handler om balance. Kan give dig hvad du har trængt til. Jeg kunne give dig chance. Lige nu der er vi på vej over til Otto, og vi skal gå i sådan 30 minutter. Ja, men det er hyggeligt. Det er nok. Men jeg har så mange ting jeg kunne lære dig. Hun sender sms emoji øjne med nogle hjerter. De andre de skal fjerne sig for det ligner at hun nyder alt det her. Den er vi har været ved Otto. Yes. Og det var rigtig hyggeligt. Der så vi bare lige lidt og have god musik. Men nu er vi på vej hjem, og nu skal vi gå fucking langt hjem og sove. Nej, vi skal det ved jeg ikke, vi skal. Måske skal vi sove, hvem ved. Eller piger, 1-10, jeg hopper ned i spækket. Okay, herfra. 3, 2, 1, 7. Du sagde 7, jeg sagde 7. Hopper hovedet? Ja. Man, I thought I had
Ja. De er crusty, og Cecilie skal have lavet sin negle anden gang. Skal vi lige lave sådan før og efter? Det gør vi lige. Okay. Det her det er før. And where she go, I'll never know. Her friends bounce to. I guess it's their loss, cause they'll never know what we'll amount to. And would you be my light, be my yellow? PYT walking down Portobello, put a smile on his face. At the end of the day, MDMA helped us fly away. Who'd have known you would save my life? Who'd have known you would fly my kite? Could you tell, could you tell? Could you tell where my head was? 8 ud af 10. Helt lækkert. You could bet that, never gotta sweat that. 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 If you be the cash, I'll be the rubber band. You be the match, I will be a fuse. Boom, painter baby, you could be the muse. I'm the reporter baby, you could be the news. Cause you're the cigarette, and I'm the smoker. We raise the okay, lige nu der. Fordi at vi har haft et klasseforberedelse, og der er aldrig. Ja, så vi skal have nuggets og pommes. Ja, det sidste. Det er trist. Det er så trist. Jeg har lige gjort det klar. Hjerter ovenpå. Det er så spændende. Og det er sidste, og vi skal have nachos. Okay, lige nu der sidder jeg i bussen, og vi skal hen til Gislev forsamlingsfest. Sidste elevfest. Sidste fucking elevfest. Det er så skørt. Vi har levet, og vi er færdige, og vi løber på 16 minutter. Så vi har begge to slået rekord. Sygt godt. I en autentisk, dramatisk, pornografisk, late night action komedie, hvor far agerer flagskib. Vil I se dig, Helle? Må jeg lige se dig? Ja, så vil jeg sige tak for Norden. Det gør det. Hov, Helle, jeg tænkte, at det er nede. Boller, vinder, drikker en fyldig blodrøm for enhver ung pige. Sulten giver dem magten, skaftet rettet mod barns underliv. Champagne, glas, chokobeklædte baller, buffeten kalder. På privatflyet slåkum omfavner hun alt, mens vi lander. Falsk ur, flot pik, 120 dage i solen. Søndagsbarnet, kronedag. For far han vil have søndag. Folk er også syge i hovedet. Spejk om din alder. Betaler kun for far han vil have søndag. Jeg er også på smide. Det var fedt koldt. Det var... Ej, vil du sådan sådan her? Men du har forsøgt? Ja, jeg er så træt. Sommernatten lyser op som aldrig før. Noget vindue, vi skal ud og hente og durum op på dagen kryger, solen banker på min dør. Og jeg siger til den skal komme ind. Det var så mørkt dengang vi var alene. Nu er natten over, det er ikke noget problem. Glemte næsten, at det ikke var virkelighed. Tror det første, i aften har vi girls night med nudler og Lex, det er fucking hyggeligt. Og så skal vi sove sammen. Daphne, hun er lige nede og hente sin dybe. Nu kommer der. Hej Daphne.
Det er så fucking hyggeligt. Og så kommer der nu er vi på der hvor alting blomstrer, løber uden alting. Og jeg er på Ærø på Harmonika Festival, altså det er sådan noget folkedance. Og det er sygt fedt. Ja, vi gør så. Når jeg tænker mig om på den verden, som du ikke kan forklare, hvad den drejer sig om. Oceaner er utydelige svar. Han henter lige nøgle, så vi kan komme ind og lægge det i fryseren. Det er fucking lækkert. Forstå. Du sagde, når den ender på her. Og vi skal have is også. Og alle mulige andre is. Skal jeg lige... Så er det ikke sket. Jeg spiser is og pizza. Jeg er på dig. Okay, lige nu så skal vi lave Oceanerløb. Og vi skal have sådan noget shorts og sådan noget på. Eller det skal vi egentlig ikke, men vi skal have sådan en sporty tøj på, og så skal vi ud og løbe i mudder. Og brændenælder. Og vi skal ja. Se os efter. Det har det før. Før. Ja. Det er så klart. I wanna feel your power. You're braver than Excalibur. I wanna stay in bed. It is buzzing in my head. I'll go from tip to toe and then trying to let you know that I can't get enough of your boat. Don't stop the things you do, baby. Yeah, baby. This winter time it went deep. I'm your Tamagotchi. Keep me alive. Glæder vi os. We'll drive to the ocean. Watch you every motion. Come on, pretty Hun vil ikke sladre, for hun har også en kæreste. Også en kæreste. Også en kæreste. Også en kæreste. Hun vil ikke sladre, for hun har også en kæreste. Også en kæreste. Også en kæreste. Jeg elsker formerne, der er på kvinder. Bedøver mig hårdere end smertestiller. I dag er det ikke Bygges fødselsdag. Hurra, hurra,
hurra! Hun tjekker os. Hun har ikke fødselsdag, men værsgo. Tak. Vi venter på at få vores pizza lige nu. Vi kommer fra 4 minutter, og vi håber ikke, den bliver taget. Ej, hvor er det typisk tequila. Vi har 4. klassedag, og så er der også rigtig mange 4. klasser. Og så skal vi passe på dem og følge med rundt til nogle aktiviteter. Lige nu der er vores børn i svømmehallen, og de er nogle sassy nogen, men de er meget sjove. Og så skal vi springe til noget lige om lidt. Tror jeg, nej. Vise dem rundt. Vi skal vise dem rundt, og så skal de spise mad, og vi skal have noget frokost. Og så skal vi springe til noget. Jo. Vi er på et rem og til pizza. Det er det, vi er altså på tjent. Vi er på eksamen. Vi er altså meget fucking gode. Vi er snart færdige med eksamenerne. En tilbage. En tilbage. To tilbage. En tilbage ved os andre. Okay, hvis du fik at vide, du havde en dag tilbage at leve i, hvad vil du så gøre? Hvad jeg vil gøre? Jeg tror, jeg vil hæve det. Er det 8 dage tilbage? 7, en uge. Gud, ja, det er fredag. Ja, og jeg er færdig med eksamener i dag, og det er Janne nu. Ej. Fysikkemi. Ja. Vi tager det. Ja. Det er den her, der er færdig i lang tid. Nu har jeg været færdig i... Og vi har rekordweekend i den her weekend. Ja, det har vi. Skal vi slå rekord? Ja. Skal vi tage den der kvindomsprøve? Hvad er det for en? Det ved jeg ikke, hvad det er. Ja, det der, hvor man skal være 24 timer, og så skal man klare sådan en Ja, okay, så vi er lige løbet for aftensmåden inde på Børns for at få pizza i programmet. Ja. Så nu skal vi på vej med bus. Ja, og det er fucking sikkert. Jeg vil sige til mine brødre, at jeg er stolt af dem. At de skulle forstå, hvor meget jeg virkelig holder af. Jeg vil sige til min mor og far, at jeg elsker dem. Spørg dem, om de ikke skal prøve at finde sammen igen. Fortæl mine venner, at jeg tror på vores kærlighed er større. Klokken er 10:15, og vi er i gang med at lave rekordweekend. Og vi vil lave sådan noget med en sådan en kæde med alle deres løver. Rundt om skolen. Ja. Det bliver sjovt. Det er den første rekord. Det tager lang tid. 23 år, vi ses mit Dannebro. Ingen dag tilbage. Lev mens du gør det, elsk mens du tager det. Det kommer til at tage så lang tid. Ja, men vi når længere nu. Ja. Lev mens du gør det, elsk mens du tager det. Ingen dag tilbage. Lev mens du gør det, elsk mens du tager det. Mig? Ja, vi skal have fællesrekord. Vi skal vise 300 fodboller og 150 de hvideste sneaks og kappen lidt på skrå. Jeg vil Kruse skal på en kakao nu. Det er vildt, det her gejst. Det er lidt alt det jeg vil nå. Om jeg havde sat pris på det jeg fik. Om jeg havde givet for lidt. Og ønsket jeg kunne nå at takke dem der føler vores shit videre. Hun de helt store større. Ja, okay, lige nu så har vi håndtidskonkurrence. Og vi alle sammen skal, der er en der skal svinge op på hænder, og så skal vi
Ja. Og så det kommer nok til at tage halvanden time. Ja. Sammen med team, mine venner, og siger at jeg et eller andet sted ved at vi ses igen altså. Vi vil helt for en klub, så godt at spille sammen, det er noget love. Og dankort i pendulfart, jeg vil pop den dyreste champagne. Sig til mig selv, vi gjorde det fandme. Forlade stedet, og sig det til nogen. Med et enkelt glas i hånden og en slukket telefon. Grin lidt for mig selv over en joke vi havde engang. Inderst inde nok og svær en lille smule bange. Dedikerer en sidste tanke til min familie og mit crew. Og til pigen i mit liv, jeg ikke har fundet endnu. Velviden om at hun er der et sted. Men fuck nu det, jeg har fået så meget med. Og jeg føler det helt. Vi skal se båd brænde på Sankt Hans. Det er dig, der skal tænde det. Eller mig til tænde det. Ja, det. Tænker mig om. Jeg mente ikke de ting, jeg sagde. Jeg tager dem tilbage. Alting står stille. Dage i solen, men vi ser dem igen. Alting står stille. Spørger mig selv.